skal have en nytårsfest. Det er et øjeblik til, at man skal zoome ind og se, hvad det er, der har. Hold den lige over på den hvide baggrund. Og det er lyserød, det kan vi godt se. Ja, så er vi klar. Okay. Jeg har lidt så valgmuligheder. Så er de forfra. Var det sjovt? Ja, hvis du skal have nytårshold. Ja. Hvis du skal have en nytårsfest, så har du 2 valgmuligheder. Den ene, det er en billig nytårsfest. Og den anden, det er en dyr og sjov nytårsfest. Spørgsmålet er bare, hvad vælger du? Det kan være nederen og holde den billig. Og det kan også være sjovt, men dyrt at holde den billig. Party. Party! Det vil være en point. Hvornår kommer den? Den er da god. Nå!